jeg skal jo også lige have lavet mit hår. Sådan der. Bliver det fint? Ja. Det bliver skam fint. Min nye parfume. Hvor er det for fyre, jeg laver? Nej. Vampyr. Vampyrfrisyr. Ja. Det er sådan, at vampyrs hår ser ud. Okay. Hvor uhyggeligt. Jeg skal nok komme til at være en varulv om lidt. Du skal tjekke mig. Jeg kan tjene mig lige i den her frisyr. Det er også totalt meget sejt. Den er totalt mig. Jeg glæder mig til at have nogle fine frisyrer. Må jeg se? Wow. Det er sejt. Du skal ikke grine af mine Nej, det skal jeg ikke. frisyrer. Jeg skal også lave det noget frisyrer.